Mattsson, brormand til Magnus Mattsson. Og her. Blindkilde. Der er god plads her. Sender den ind i feltet. Og lige ved Andersdal. Næsten fremragende takling og en god stikning, og så Carstensen, Alexander Lind ligger på midten, afleveringen kommer helt frem, Lind med afslutningen og mål! 1-0 til Silkeborg, Alexander. Og her, ja, vi er på Jysk Park endnu. Alexander Lind slår ud med armene, får ikke noget frispark i stedet for at ramme i den anden vej. Og et godt træk, han får taget her, og så gør han det til 1-1. Fremragende scoring. Nissen viser igen styrken i hovedspillet. Carstensen godt lagt af til Mattsson, så skal han ikke komme i problemer igen. Taber den et skidt sted. Og så har FCK chancen. Stor redning fra Magnus Simonsen. Carstensen, som fik en assist på målet til 1-0 med en god stikning tværs over banen. Og der bliver det så 2-1. Målscore. Og her bliver det så 3-1. Og det er fandet det. Jørgensborg lander ved Kirkeby. Så afslutningen. Det er en fin redning. Og det giver os også nogle huller nu. Nede hos SIF-defensiven. Med den satsning, der lige nu foregår offensivt, kan sagtens ske at komme flere mål her, hvor det bliver en scoring, der er ikke offside, og så bliver det 4-1 til FC København. Der fremragende spark for Dahim.